Spørg mor, hvis I er i tvivl. Velkommen til, folkens. Vi skal lige have en snak om den her vogn. Og det er jo den, vi selv producerer og er vildt stolte af. Vi skal lige gå igennem, hvordan den er bygget op. Vi har indbygget lader. I sætter os forlængeledning i her. Vi har de her lækre, store hjul på en god diameter, der gør, at den er nem at komme rundt med. Den er firehjulsstyret. Og så ikke mindst, så er de punkterfri, det massiv gummi. Der bliver ingen udgifter her til dækmand og ture afsted til det. Her har vi 2x100 amperes batterier. Det finder I heller ikke ret meget vildere på markedet. Det vil sige, at der er en lang arbejdsdag her. Der er hydraulisk løft, og hydraulikstationen sidder monteret herinde i bag, kører også på 24 volt. Så har vi vores gearmotor her. Der kører vi lidt vores eget system. Vi har god erfaring med at bruge 3/8 kæde her. De kører til drev op til hjulen her. Det vil sige, at vi har en gearing mere. Den gør motoren er voldsomt stærk, og vi har ikke noget belastning på gearet. Det vil sige, at man ser aldrig et gear her, der knækker i akslerne. Belastningen ligger op på de svejsede aksler her. Så kan vi kigge herop stille, og her har vi betjeningen. Vi har noget frem og tilbage, og så har vi noget nødstop og et rigtig flot lille dythorn. Man bliver helt bange. Start og stop her, on og off her, og så har vi hæve-sænke-funktionen her til at hæve materialet med. Sæt jeres skibsbukke under, sænke og køre fri. Jamen så er I klar til næste læs. Det er konceptet. Så er alle glade, ingen får ondt i ryggen, og opstilsyn de klapper i deres hænder. Giv et skrald på sådan en vogn, eller vi vil gerne sælge en til jer, men nu ved I, hvordan den virker, og vi har demoer, I kan komme ud og vi kan komme med til jer, og så kan I se, hvordan det er i virkeligheden. Tak for jeres tid, og husk nu, spørg mor, ses.